Så har vi tøserne her. Pigerne. Vi ser elefanter. Og vi ser elefanter. Måske går de over vejen, skal De kommer lige herinde bagved. De kommer her. De står lige inde bagved her. Man kan nærmest høre dem. Nu kommer der en her. Nej. Hvor er det vildt. Der har vi en lille... Nu kommer de. Film Cecilie, hun går helt amok. Jeg er her også. Står lige og klør sig lidt op ad træet der. Og der er nok en 7-8 stykker af dem. Hvis det kan gøre det. Nej, hvor er de flotte. Nej. Det er helt over øjnene. Det er så fuldstændig unikt, man kommer så tæt på. Det er endnu tættere på en zoologisk have. Den lille, den er derinde. Der er en lille en derinde. Den krasser sig. Jeg tror gerne, de vil krydse vejen. Kan I se? Man kan slukke motoren. Og han kan slukke motoren. Prøv lige se, skal jeg? Prøv lige se, hvor det er fint. Åh nej, jeg begynder bare at blive lidt nervøs nu. Nej. Nej. Min den pizza, det gør jeg altså ikke. Så Thomas, så knipser du bare løs. Så krydser det lige vejen. Ja. Jamen, ja. Jeg har det hele på film. Nej. Hvor mange er der? 1, 2, 17-18 stykker indtil videre. 19. Vi har 20 nu. Ej, og der er masser der. Ja, de står masser herinde også. De krydser på ned til landet. Ej, hvor er vi heldige at se det her. Jeg har aldrig været så tæt på før. Men det er jo fantastisk, det her. Ej, det er fuldstændig. Det er unikt. Nej, nu kommer den der. Nu kommer der en stor her. Nu tror jeg, at chaufføren begynder lige at... farmand her. Så der er en af dem, en i flokken, der er meget aggressiv.